hedder Clara. Og jeg hedder Birte. Og vi er i dag på Medicinsk Museum, fordi vi har haft det her AT-forløb om vandskabt og åndssvagt, og hvordan man ser på det i dag, og hvordan man har set på det førhen i tiden. Så vi vil tage jer igennem det her fantastiske museum og vise jer lidt om gamle dage, og hvordan medicinen var dengang. Yes. Lige nu står vi i sådan en gammel apotek herinde ved Medicinsk Museum. Og det er sådan rimelig autentisk, hvordan det så ud dengang. Og man blandede medicin i morter. Det var noget mos fra noget kran i nogle krydderier, noget kardemomme, nogle urter og forskellige ting. Og guld og sølv, og det troede man havde en virkning. Fordi dengang, der havde man ikke meget viden omkring sygdomme og sådan nogle ting. Og det er netop det, vi skal ind på nu, hvor vi skal snakke lidt om vandskabte. Som jo er sådan fysisk lidelse, kan man sige. Ja. Nu vil jeg fortælle lidt om, hvordan man så på vandskabte dengang. Og her har vi blandt andet sådan et foster af nogle siamesiske tvillinger. Og siamesiske tvillinger var nemlig noget af det første, man sådan opdagede inden for vandskabte mennesker. Der var nemlig Chang og Eng fra Siam, Thailand. Og det var faktisk der, hvor navnet siamesiske tvillinger opstod. Og der startede man simpelthen de her freak shows, som det hed, hvor at vandskabte mennesker, det kunne være siamesiske tvillinger, eller kæmper, eller dværge, eller folk, der havde meget hårvækst, eller sådan nogle ting. De sådan blev udstillet, og så tjente de penge på den måde. Og det kan man diskutere, hvad man synes om det, men det var jo en god måde for dem, fordi at de kunne måske ikke, hvis man kommer som siamesiske tvillinger, kan man måske ikke sådan lige få et normalt arbejde, så det var rigtig godt for dem, at de ville tjene penge på den måde ved at rejse rundt og blive vist frem. Sådan et freakshow. Dengang der vidste man jo ikke særlig meget om, hvorfor at vandskabte mennesker opstår, eller hvordan det helt fungerer. Men det ved vi i dag. For eksempel så kan vi jo se, at hos Down-syndrom, eller hos børn med Down-syndrom, der er det en kromosomfejl. Eller hvis folk har meget, hårvækst, kan vi også se, at det nok er en overproduktion af et vist hormon. Det kan også være, at moren til barnet har indtaget mange ftalater. Ftalater, det kan man, det finder man i cremer og i madprodukter, og det kan også resultere i, at babyen kan være født med for eksempel kun én arm eller klumpfod, eller hvad man nu kan finde på. I dag ser vi på vandskabte på en helt anden måde. Vi har et rigtig godt eksempel. Et par siamesisk tvillingpar, Abby og Britney fra USA, som lever et forholdsvis normalt liv. De kan køre bil, og de kan selv lave mad. Der er også et andet godt eksempel. Han hedder Nick, han er fra Australien, og der er rigtig mange, der har hørt om ham. Han har nemlig levet i Danmark. Han har kun sin torso, han har ingen ben, ingen arme, og han lever et helt fantastisk liv, ifølge ham selv i hvert fald. Han er rundt i verden og laver foredrag og prædiker, og der er rigtig mange, som ser ham som en rigtig stor inspiration, fordi han får det bedste ud af livet under de omstændigheder, han nu lever med. Han er også rigtig meget ude på sådan high schools over i USA, i hvert fald har han været rundt og sådan turnerer, hvad man siger. Fordi at sådan spiseforstyrrelser og overvægt og sådan nogle ting dominerer rigtig meget hos USA's unge. Og der har han simpelthen gået ud og sådan holdt sådan foredrag for ligesom at booste deres selvtillid og sådan vise dem, at de er gode nok og sådan nogle ting. Så i dag er vandskabte ikke mere et tabu, men i stedet for en stor inspiration for helt normale mennesker. Førhen i tiden, hvis man blev set for at være psykisk syg og lide under en psykisk lidelse, så kunne man blive anbragt på en anstalt, hvor man kunne finde kasser og kister som den her, hvor man kunne blive anbragt nede i. Det var meget nemt for læger at bare gemme folk væk i kasser. Og der var også rigtig mange andre metoder, man kunne tage sig til. Det her er en af de meget kendte metoder, lobotomien. Der var den her mand, der hed Egas Moniz fra Portugal, som på en kongres havde hørt om en mand, der havde stukket en syl
op i hjernen på nogle aber, hvor at aberne førhen havde været meget vilde, men nu var de så blevet meget stille og rolige. Og det mente han, at det kunne han også gøre med mennesker, der var sindssyge. Så han spurgte en af sine gode venner fra et hospital, om han kunne få lov til at udføre den her metode på nogle af de psykisk syge. Og det fik han så lov til, og det gjorde han så i rigtig mange år. Han har lavet over 2200 forskellige lobotomier på mennesker igennem årene. Og faktisk så blev han så kendt, at han i 1949 fik Nobelprisen. Lobotomi, det hvide snit, kasser og anstalter, det synes man måske dengang var en rigtig god løsning, når man skulle helbrede de psykisk syge. Men vi har fundet ud af i dag, at det var det måske ikke lige alligevel. Og i modsætning til dengang, hvor det var nemt bare lige, hvis man havde OCD eller damp eller whatever, det vidste man ikke dengang, hvad det hed, men hvis man var lidt bum, så blev man bare smidt ind på en eller anden anstalt. Og i dag er det jo meget, meget svært at komme ind i behandlingssystemet. Enten så skal man betale selv, eller også så skal man opfylde nogle sindssyge kriterier for ligesom at blive behandlet. Derfor har man fundet nogle nemme løsninger, som man måske kunne tillade sig at kalde lykkepiller, eller det her Ritalin, mener det hedder, som ADHD-patienter kan få. Ja, nogle af de kriterier, som der er, når man skal ind på en sindssyg anstalt, som vi kalder det i dag, kan være for eksempel, at man skal have gjort skade på sig selv. Udover det, så skal man selv betale, og vi ved, ofte, og vi ved også, at i Syddanmark, der findes der kun 4 pladser. Det man kalder Region Syddanmark, altså Ærø og sådan nogle ting. Der findes kun 4 pladser til for eksempel spiseforstyrret, og det er ligesom ikke nok. Og også hvis man for eksempel ind på Rigshospitalet, hvis man så bor i Region Hovedstaden og skal have behandling for en spiseforstyrrelse, så er der kun 10 pladser til rådighed, og de er altid fyldt op med. Nu har vi haft 2 dage med det her rigtig gode forløb, venskabt og åndssvagt. Og vi synes begge to, at det har været utrolig spændende at lære om. Der var rigtig mange ting, vi ikke vidste i forvejen. Og for os er alle de ting, som måske var et tabu før i tiden, og stadig er det for nogle mennesker selvfølgelig, ikke så meget tabu mere, og det er meget fedt at snakke om, og man har lært rigtig meget, som jeg ikke vidste, og som vi ikke vidste i forvejen. Noget, vi synes, der var rigtig spændende, det var om omkring det her racehygiejne, og hvordan hele begrebet, eller hvordan hele det der med racehygiejne opstod. Fordi at nogle af Charles Darwins udtalelser er blevet misforstået lidt meget måske. Så det har været utrolig spændende, det der med, at der bare fordi man er anderledes, at man så bliver sorteret fra. Så det har været rigtig spændende. Det har også været rigtig spændende med de her psykiske lidelser, om hvordan at man engang bare kunne spærre folk inde nede i kasser og i kister, fordi det var nemmere at gemme dem væk, fordi man vidste ikke så meget om medicin dengang, man vidste ikke så meget om, hvordan man skulle behandle folk, der havde nogle lidelser. Så det var rigtig spændende at se, hvordan at medicinens verden har udviklet sig til i dag, hvor man selvfølgelig har meget større muligheder for at kunne behandle en person med en psykisk lidelse eller en fysisk lidelse. I dag har vi jo meget større respekt over for mennesker, som lever med fysiske lidelser, bare fordi at man har en defekt, så er det jo ikke fordi, at man skal behandles anderledes end alle andre. Og det var rigtig spændende, synes jeg i hvert fald, at have den her diskussion i vores klasse omkring, hvad man ville gøre, hvis man fik et barn med, eller hvis man så på scanningen, at man havde et barn i maven med Down-syndrom. Hvor at jeg faktisk blev overrasket over, hvor mange der sagde nej, men det er jo så sådan noget med min holdning at gøre, men jeg tror bare, at man kan lære rigtig meget af, at have et barn med Down-syndrom. Den eneste grund til, at jeg tror, at folk er meget bange over for det, det er fordi, at de tænker, at det sker ikke for mig, og så sker det, og så skal man tage stilling til det. Ikke? Selvfølgelig er der også en masse udfordringer ved at have et barn, der er handicappet. Men det har været rigtig spændende at høre folks meninger omkring det også, og hvordan
at folk med fysiske lidelser engang var en freak eller en person, man så ned på i forhold til, hvad de er i dag, hvor de er en inspiration og i hvert fald får den respekt, som de fortjener, og anerkendelse, ligesom alle andre mennesker. Så det har været rigtig spændende, og vi har lært rigtig meget, og det har været rigtig positivt alt sammen. Så det er bare godt, det er super, og vi er glade.